Hej, jeg hedder Søs. Jeg har været med som sommerarm, fordi jeg har været vestområdende. Søs, du har også taget noget rigtig flot tøj med til os. Hvad er det for noget tøj, du har taget med? Det er mit showtøj. Det er det, jeg rider i til mine stævner. Og til stævnen her, der handler det mest om at sådan have noget blikfang, uden at det sådan bliver alt for overvældende. Og så har man altid nogle yndlingsfarver, og jeg kan rigtig godt lide sort og guld. Så rigtig meget af mit showtøj er i de farver. Har hesten også noget tøj på? Altså, det eneste, de rigtig har på, det er det her underlag, man kan se her. I dag der har jeg bare taget sort på, fordi jeg var lidt usikker på, hvad jeg ville have på. Men ellers, så får de egentlig ikke så meget på. De får det her på, og så giver man dem noget neglelak på, og så sætter man dem deres hår og sådan lidt. Hvad mener du med, at de får neglelak på? Det er det her. Det er sådan noget sort hårsværte, der gør deres hår lidt pænere og sådan noget. Så det ligner lidt, de har dansesko på. Søs, hvornår skal vi til konkurrence igen? Her på lørdag i næste uge, der tager vi til Belgien for at være med til EM. Skal han så have neglelak på? Ja.